Kan man dø af spaghetti og sorte huller? Af Gustav Waldgrimstrup. For at finde sorte huller skal man ikke kigge ned i jorden. Faktisk tværtimod. Man skal rette øjnene mod himlen og læne nakken så langt tilbage som man kan. For det er deroppe de findes, i det yderste rum, uendeligt langt væk. Og selvom et sort hul er ubegribeligt stort, faktisk helt op til et par millioner gange større end solen, er det komplet umuligt at se med det blotte øje. Men hvis du har set rumfilm som Interstellar Gravity eller Buzz Lightyear, har du måske hørt om steder deroppe, hvor rumskibe og astronauter pludselig forsvinder og aldrig kommer tilbage. Så er der tale om et sort hul. Det er mørkt, kulsort faktisk, og syner er absolut ingenting. Og du har sikkert ikke lyst til bare at komme i nærheden af det. Hvad er et sort hul? Man kan sige, at et sort hul minder lidt om et støvsuger, som suger snavs til sig. På samme måde virker et sort hul. Det suger ikke luft, men har ligesom en magnet en tiltrækningskraft. Der er som et rovdyr tiltrækker og opsluger stjerner, støv og alt andet nærved. Men modsat støvsugeren, som man kan tømme posen på, når man ved en fejl kommer til at suge et par mønter op, slipper ingenting nogensinde ud af det sorte hul. Ikke engang lys slipper ud, og det er derfor, man ikke kan se det direkte. Når man tænder en støvsuger, suger den jo ikke hele huset ned i posen. Kun det allernærmeste støv og fnuller rører i posen. Et sort hul fungerer på samme måde. Og hvis du tænker over det, er det nok meget godt, for ellers vil det sorte hul jo suge dig og mig derop og ind i intetheden. Så det sorte hul har en afstand, hvor alt suges ind, og en anden afstand, hvor ingenting suges ind. Det kalder man for begivenhedshorisonten. Og det er den grænse, hvor man, hvis man er på den forkerte side, ikke kunne komme ud af det sorte hul igen. Point of no return kalder man det på engelsk. Altså det sted, hvor det er for sent at vende om. Og selvom det sorte hul jo er sort og ikke kan ses, vil alle de ting, der rører ind i det sorte hul, udsende noget lys, lige inden det passerer begivenhedshorisonten. Og netop det lys er man i stand til at kunne se. Et sort hul opstår i slutningen af meget store stjerners liv. Når stjernen kollapser, derved slukkes, udløses der meget voldsomme kræfter. Den trækker sig så meget sammen, at det bliver til et sort hul. De allerstørste sorte huller, der er opdaget, befinder sig altid i midten af en galakse, ligesom i Mælkevejens centrum. Hvor stort et sort hul går hen, og hvor stort et sort hul går hen og bliver, afhænger af massen på den stjerne, der kollapser. Så hvis solen, som også er en stjerne, lige pludselig skulle kollapse og blive til et sort hul, vil det nye sorte hul have en størrelse svarende til en tredjedel af Amager. Til sammenligning er den gode gamle sol, som vi kender den i dag, over 1 million gange større end jorden. Men selvom solen vil skrumpe voldsomt ind, vil den beholde sin masse. Nu bare på meget mindre plads. Man kan sammenligne det med en knæstør badesvamp, som man presser helt sammen. Den vil fylde mindre, men beholder sin masse. Det samme for en stjerne, der bliver til et sort hul. Hvad sker der, hvis man bliver trukket ind i et sort hul? For det første har ingen nogensinde prøvet det. For det andet er der ikke sikkert, det er der sikkert ingen, der har lyst til at prøve. Og selvom forskere ikke er enige om, hvad der præcis vil ske, er de alle enige om én ting, og det er, at man vil dø. Nogle mener, at hvis man bliver trukket ind i et sort hul med fødderne først, så vil tiltrækningskraften være større ved ens fødder, end ved den vil være ved ens hoved. Det vil medføre, at kroppen bliver strakt ud som en gigantisk lang spaghetti, som til sidst deles i to, som igen strækkes ud og deles i to, hvilket så gentager sig om og om igen. Ligesom det er sket med en elastik, når man river for hårdt i hver ende af den. Ikke overraskende kalder man den her teori for spaghetti-effekten. Man har senere fundet ud af, at dette kun vil ske ved meget små sorte huller, da forskellen på tiltrækningskraften mellem en persons fødder og hoved er størst ved de små sorte huller. En anden teori går på, at man på vejen i et sort hul ikke vil blive strakt ud som spaghetti, men derimod fortsætter i helt tilstand lige indtil det øjeblik, man rammer begivenhedshorisonten. Her vil man så til gengæld ramme en mur af ild og blive brændt op på et splitsekund. Denne teori kalder man for ildmursteorien. Den sidste teori er ret anderledes. Den er udtænkt af Stephen Hawking, som er en nulevende verdenskendt fysiker, som sidder i rullestol, og som tidligere i år var i København. Hawking mener, at sorte huller udsender en slags stråling, og at de over tid, rigtig lang tid, vil skrumpe ind for til sidst at forsvinde helt.
I takt med, at de udsender stråling, vil massen svinde ind. Hawkins vurdering er, at når man bliver trukket ind i et sort hul, vil ens kropsdel blive skilt ad, røres rundt i milliarder og atter milliarder små dele, kaldet partikler, som man ikke længere kan kende. Det er lidt ligesom, når man laver røræg, hvor æggeblommen og æggehviden bliver skilt helt ad, så man ikke længere kan se, at det rent faktisk er et æg. Herefter siger Hawking, at disse partikler vil blive spyttet ud af det sorte hul igen. Denne teori kalder man for røreisteorien. Der er mange grunde til at holde sig på afstand af et sort hul. En af dem er efterhånden, som man nærmer sig, slipper man for at overveje, om man vil blive lavet om til spaghetti eller røræg, eller om man bare brænder på. Velbekomme. Hvem er Stephen Hawking? Hele verden kender verdens bedste fodboldspiller. Kun få kender verdens dygtigste videnskabsfolk, men Stephen Hawking er en undtagelse. Ikke bare fordi hans opdagelser er helt enestående, og heller ikke bare fordi han har skrevet bøger, der henviser til både til børn og til voksne om rummet, fysik og sorte huller. Men hvis man har set filmen Teorien om alting, eller hørt om en videnskabsmand, der er stærkt forkrøblet, nærmest fuldstændig lam, sidder i rullestol og taler med en kunstig stemme, så er det ham. Hawking blev født i 1942 i England, og var som barn meget interesseret i fysik. Som 21-årig ramtes han ulykkeligvis af en sjælden sygdom, der hedder ALS, som gør, at ens muskler skrumper ind. I dag er Hawking verdens mest omtalte nulevende fysiker. For dig, der gerne vil nørde videre. Hvis du synes fænomenet sorte huller er spændende og har mod på at arbejde lidt med såvel fingre og saks som hoved og formel, så hør her. Du kan måle frem til en næsten præcis masse af det enorme sorte hul, som befinder sig i midten af Mælkevejen. På billedet ved siden af finder du en skitse af en ellipse, som du så klipper ud. Herefter vejer du ellipsen af avispapir. Derefter vejer du den venstre afsnit af ellipsen, det felt, der er kaldet et. Du kan nu ved hjælp af formen nedenfor, udtænkt af en fysiker ved navn Johannes Kepler, deraf navnet Keplers tredje lov, udregne massen af det sorte hul i midten af Mælkevejen. God fornøjelse.